Goddag, mit navn er Morten Smedvigne. Jeg har fået besøg af MySnacks TV i dag, som gerne vil hjem og se på mine dyr. Så nu synes jeg, at vi skal vise frem, hvad jeg har. Vi starter ud med f.eks. fuglederkopper her, hvilket er en af mine store, meget store hobbyer. Jeg har lige omkring 55 fuglederkopper i alle forskellige størrelser. Deriblandt hele Theraphosa-familien, Theraphosa blondii, Theraphosa apophysis og så Theraphosa stiam. Dem kigger vi lige lidt nærmere på her til sidst. Startede ud med at få den allerførste edderkop, jeg købte. Det var sådan en her. En green bottle blue bliver den kaldt. Det bliver, som I kan se, den har blå ben, grøn krop og orange mås der. Og hende der, hun er lige på vej over i et hamskifte snart, tror jeg. Det var min første kop. Den købte jeg, fordi jeg simpelthen var bange for edderkopper til at starte med. For en 3 år siden. Og så fik jeg tilbudt den af en kammerat. Så gik jeg ind og læste lidt om det. Og så blev jeg enig med mig selv om, at det kunne være den der edderkoppe forbi der. Den skulle væk nu. Og det gik den faktisk rimelig hurtigt. Efter 14 dage, så havde jeg næsten allerede kigget på min edderkoppe nummer 2. Og hende har jeg også stadigvæk. Skal vi bare se. En fin og rolig edderkoppe, dem her. Generelt gram og stolær i de fleste af dem, det er en god begynder edderkoppe. Hvor man er hen i Gramostola rosea eller pulcribris, ligesom den er. Det er gode, rolige edderkopper med lav gift og brandhår, der ikke brænder alt for mig. Når vi kigger på edderkopper, så er der 2 ting ved edderkopper, man skal passe lidt på med. Der er selvfølgelig tænderne, som indeholder gift. Ikke noget, der kan dræbe mennesker, men det giver noget smerte, noget klø og noget svig og noget. Og så har vi brandhårene, som sidder her bag på abdomen. Den kan børste med dem, så børster den dem op i luften med bagbenene. Og de vil simpelthen vivle op i luften, som sådan noget støv nærmest. Og hvis du får det på huden, eller i øjnene, eller i næsen, eller i lungerne, så er det træls i hvert fald. Sviger og klør, og man kan faktisk få udslæt af det. Eneste, man skal passe på med edderkopper, det er, hvis du har allergi over for giften. Det vil sige, hvis du bliver bidt, og man begynder at føle, at man hæver op i halsen, eller begynder at få luft, åndedrætsbesvær, så skal man nok lige ringe til sin lokale læge i hvert fald. Så synes jeg, vi skal gå over i det store. Som sagt, kan vi lige tage hende her frem, som er min allerstørste. Theraphosa apophysis. En hund, hun er lige godt, jeg tror hun 3-4 år eller sådan noget. Hun er den største, jeg har indtil videre. Og hun er, jeg tror hun er lige omkring 25 cm i diameter. Har vi lige sådan en her, så kan I se størrelsesforhold. En af verdens største. Bliver op til 32 cm i diameter fra ben til ben. Og tænder, der bliver lige omkring 2,5 cm lange. Men generelt så er fuglederkopper, de spiser insekter. Der er også nogen, der fodrer dem med mus og musunger og sådan lidt. Men det skal man holde sig lidt fra, fordi hvis du fodrer med mus, så alt det kalk, der er i musene, det kan faktisk gøre, at edderkoppen ikke kan skifte ham ordentligt. Og så den dør under at skifte. Hvis det er sådan, man godt kunne tænke sig at starte ud med edderkopper, så er det faktisk utrolig nemt, og det koster egentlig ikke så meget, for du skal ikke bruge dyre varmekabler, dyre varmepærer eller noget som helst i den stil. Det eneste, du skal have, det er et rum, hvor der er en temperatur, der ligger på en 24-28 grader, stort set hele tiden. Man kan gerne blive lidt køligere om natten. Men det er sådan set det eneste, du skal have, og så skal der være noget fugtighed derinde. Mere skal der sådan set ikke til for at have edderkopper. Det er utrolig nemt og billige dyr at have. En af mine edderkopper, den koster mig 30 kroner om året i omkostninger, når jeg har købt og betalt terrarie. Det er udgifter, der er på edderkopper. Og det er ikke sådan noget med, at man kan sagtens tage på ferie i en uges tid, uden at skal tænke på, om edderkoppen den dør eller noget som helst. Hvis du bare efterlader den med en skål vand, og så lidt fugt i terrarie, så kan den faktisk stå i en hel måned uden. Også længere tid, uden der sker noget. Jeg siger ikke, at man skal gøre det, men det kan godt lade sig gøre, så lige tage på ferie en gang imellem, hvis det skal være. Det har man nemlig folk, der, når man har mange krybdyr, så er det lidt svært at så tage på ferie. Det kender jeg godt. Jeg kan ikke rigtig tage nogen steder, for eksempel. Jeg har alle mine varaner her, som vi kan lige prøve at se på. Har vi sådan lidt. Har vi steppevaran.
Jeg ved ikke, udtale det latinske, det er lige til at brække tungen på. Man kan se. Jeg tror, det er en hund hende her, og lige omkring 2,5 år gammel. Og den er, hun er tamsom en hundevalp, kan man se. En god begyndervaran at have, en steppevaran. Den er meget mild i temperament, og den er ikke alt for hurtig, og den er nem at fodre og generelt bare at tage sig af. Der er det med varaner. Det er, at folk de tror for eksempel, nu hedder det her en steppevaran på dansk. Så folk de tror, at det er noget, der lever på stepperen, så de skal have det meget tørt. Og generelt, så ingen fugtighed overhovedet, men faktisk så skal en steppevaran have 60% for luftfugtighed hele tiden. Et basketspot på 40 grader i temperatur, og så en normal temperatur på 28 grader. Hvorpå det må komme ned på 22 om natten. En stor, eller folk de tager tit og ofte fejl af med varaner, det er, at de kun skal have kød og mus og rotter hele tiden, men det er faktisk ekstremt usundt for dem. Det er en varans, for eksempel steppevaraner her, 80% af deres kost, det er insekter for mit vedkommende i hvert fald. Og så får de mus og kød og æg for resten. Og så når de bliver voksne, så går man så lidt mere over på det mere hårde, fodrer med mere kød og sådan lidt. Men generelt, når varaner de er unge, så skal de have mange insekter. For ellers så har man dem kun i en 5-6 år. Simpelthen på grund af overfodring. Men hvis man skal have en varan, så skal man være opmærksom på, at varaner de lever i op til 15 år og derover. Sådan en som den der steppevaran der, den kan blive op til 15-16 år gammel og 120 cm lang. Hvis man ikke får den tæmme, ligesom min de er, så har du et problem med en stor varan, mindre du er god til firben. Fordi den bider hårdt, og den kan nemt bide en finger af som fuldvoksen. De har tænder, der er ligesom hajtænder, der skærer og knæver. Så det er ikke noget, man skal bides af i hvert fald. Der har vi her, der har vi min Theraposa blondier. Der er 1, 2, 3, 100 der. Og så har jeg lige en enkelt han her, som er skal ind til parring. Og jeg har sat ham ind i sådan en kasse her. Fordi der er, at hunderne, de har det med at spise hannerne, hvis det er, at de ikke vil parre sig, eller de har parret sig, og de er sultne. Så spiser de nemlig hannen, for at få noget ekstra energi til at lave æggesækken med, for eksempel. Så nu har jeg ham til at gå i sådan en her, så kan feromonerne komme ind til hunden, uden at hun kan komme ind og spise ham, hvis det er, hun ikke er interesseret i at parre sig. Og så slipper man for at smide mange penge ud af vinduet. Hun er også en god en på en 23 cm næsten. Og sådan en ordentlig stor mås, hun har der bag på. Fossiliserer Metallica. Fuldstændig, når den bliver fuldvoksen, så bliver den helt metallic blå med gule knæ. Og så et ekstremt flot mønster på abdomen og på kroppen. Min Veranus Pinnoptis horny, som jeg anskaffede mig her for en uges tid siden, har det været. Og sagde, hun er ikke helt tam endnu, men hun bider ikke i hvert fald. Selvfølgelig så skal jeg også have lavet et større bur til den her på et tidspunkt. Men det bliver først lige en gang i løbet af næste uge. Det er en hund, og hun er lige omkring 4 år gammel og kan blive op til 20 år. Ja, I har træls bidt sig nogen. Hvor de faktisk, hvis de bider fat, så bliver du skåret hele vejen ligesom med en kniv. Hvis de tager sener og blod over, og det hele med faktisk. Så det er ikke noget, hvis man ikke er vant til fireben og sådan noget, så er det en dårlig begynder fireben. Generelt varaner, det er sådan lidt mere for de mere øvede, hvis man kan sige sådan, fordi de har mere intelligens. De fleste af varaner, de er faktisk klogere end hunden og gris. Og de kan løse opgaver, de kan tænke et skridt fremad. Og hvis man kigger på dem, så kan du også lægge mærke til, at den kigger dig i øjet, frem for den kigger på dine hænder, eller hvad der nu bevæger sig. Yderst intelligente dyr.
er sådan, I godt kan tænke jer at starte med fuglelederkopper, så er det faktisk ekstremt nemt at komme til. Gå ind på Facebook og så meld dig ind i gruppen For Os Med Kopper. Og derinde kan du simpelthen stille spørgsmål, købe edderkopper, terrarier og alt, hvad du skal bruge sådan set. Og folk derinde, de er venlige, og de hjælper gerne. Så det er så tænderen fra den der Apophysis, vi så før i dag. De er 1,6 lange nu, så der er lige en centimeter mere voks på de tænderne i hvert fald. Man kan også se, det er en ordentlig javretus at få javret ind i sig. Det er i hvert fald sådan en god måde, man kan se, den vokser på, det er, hvis man gemmer tænderne fra hamskiftene. Fordi hvis man gemmer hammen, der er sådan, der godt gå midler i dem, hvis de ligger for fugtigt eller et eller andet.